Hvad laver du, Victor? Det var et uheld. Lad os bare tage det forfra. Nej, det behøver vi ikke. Okay. Hej så alle sammen. Hej Gamers her. Og Victor han kom lige ud af det blå. Og vi laver... Og ja, sig hej Victor. Hej Victor. Spændende. Og vi laver en ny serie, der hedder Sommereventyret. Fordi det er sommerferie. Ja, det er sommerferie, så keder vi os lige. Vi har lige fået sommerferie i dag, og jeg ved ikke lige, hvornår videoen kommer ud. Og hvad fuck er det? Det er noget, du har lavet. Au! Nej, det er jeg. Er du sikker? Jeg har ikke lavet det. Er I seriøst? Nej, det har jeg ikke. Okay. Og Victor han har fået en ny mus. Nemlig. Men hans headset virker ikke til hans Mac. Nej. Så derfor så må jeg lige holde ud, hvis der er lige lyd på hans Minecraft. Eller hvis mikrofonen ikke lige er den bedste, eller der er bare dum lyd i baggrunden. Og jeg har faktisk også tænkt mig selv at købe en ny mikrofon snart. Nå, skal vi gå i gang? Ja. Men først skal vi lige have noget... Jeg sørger for mad, så fælder du noget træ. Kom her. Sådan der. Okay, jeg fælder træerne. Jeg fælder træerne. Så kan vi lige gå og fortælle, hvad der egentlig sker her på iGamers. Vi har ikke uploadet så meget. Nej, det har vi faktisk ikke. Nej. Det er fordi, at vi egentlig har sådan lidt travlt og sådan noget. Meget travlt. Ja, lige her for tiden. Men nu er det endelig sommerferie, så har vi meget mere tid til at uploade og sådan at være sammen og sådan. Jeg skal godt nok på sådan en kursus på torsdag, og så skal jeg være der i en uge, men jeg tager min computer med. Og så... For helvede! Vi kan ved med at afspille den, når der er nogen, der ringer til mig. Det er så irriterende. Okay, så slukker jeg simpelthen bare for min telefon. Ui. Sådan der, nu kan den lade. Okay, dø. Og den mikrofon, som jeg har tænkt mig at købe her, godt og vel, jeg tror, jeg når at få den inden sommerferien er slut, ellers så lige efter sommerferien. Det ved jeg ikke, men jeg håber, jeg snart får den. Altså først skal jeg have en ny strømforsyning, ellers så virker min RAM ikke. Så lige nu så kører jeg med 4 GB RAM, og det er ikke særlig meget. Men han har fået 16. Jeg sidder faktisk med dem lige her i hånden. Hvordan kan du gøre det, når du skal bruge 200? Det ved jeg ikke. Ja, magic. Nej! Ikke falde ned i vandet. Magic. Det lyder egentlig lidt dumt, når man siger det 100 gange i træk. Prøv at sige det 70 til 100 gange i træk, så lyder det meget dumt. Hvad sker der? Hvad var det for en lyd? Det er bare min lillebror, der ringer. Det var bare alt forstyrret, lige præcis når vi går i gang med at optage. Ja, lige før der var der sad vi bare fredeligt og sagde, okay, vi opretter lige en server bare lige hurtigt, fordi så kan vi lige lave en gameplay. Skal vi ikke have sommereventyret så? Ja. Det er bare mega irriterende, at de lige skal forstyrre os nu. Lige præcis lige nu. Først ringer min telefon 2 gange, og så ringer min lillebror over Skype. Ja, men det er jo bare sådan der. Jeg har cirka lidt over en stack nu. Så vi kan vel godt gå i gang med at lave nogle tools og noget. Ja, jeg har 13 stykker svinkød, der ikke er stegt. Det ligner sådan lidt monstrene, de sådan TP'er sig frem og tilbage. Er den på peaceful, eller hvad? Nej. Nå. Eller er den? Det ved jeg ikke. Jeg gør det bare til normalt. Den er på let. Er på let. Skal vi ikke lige gøre det til normalt? Jo. Sådan der. Jeg vil gerne lige nå op på 20 stykker kød. Okay, og jeg har 15. Jeg bygger bare lige. Kom så. Fik jeg sådan 16 stykker kød. 20. Fint. Så kan vi få 10 hver. Ja. Og du har allerede lavet en workbench. Ja. Jeg er med på moden. Moden er at have et bord. Som man kan Seneste mode. At have et bord.
Jeg har allerede fundet jern. Graver bare lige nu. Nå, 18 stykker. Jeg mangler kun 2 stykker mere. Så har jeg lovet mit mål. Ui. Saplings. Okay, indtil videre kan jeg se, at vi har nok til et jernsværd. Jeg ved ikke, om der er mere. Det kan være. Men jeg ved aldrig. Sådan der. Vi har nok til... der er 4 stykker, kan jeg se indtil videre. 4 stykker hvad? 5 stykker jern. Okay. Allerede? Ja, jeg har lige fundet det. Du kan komme ned til mig. Jeg vil grave udenom det. Ja. Jeg er level 1. Level 0. Men lige, hvad skal der lige her? Ja. Jeg gør lige sådan der. Sådan der. Så er det fuldstændig smooth. Jeg glæder mig så meget til, at jeg kan få min strømforsyning og en ny mikrofon. Fordi altså, når jeg får de der 16 GB RAM i, så stopper det sådan med at lagge for meget. Altså, jeg synes lige, det hakker sådan lige en gang imellem. Okay. Det er jo ikke så fedt, når man skal sidde og game. Nej. Og når jeg loader en Black Ops 2-bane, så tager det bare sådan 30 sekunder. Og det er altså meget, synes jeg. Det er ret meget. Når man sådan skal sidde og vente, nu skal jeg skyde ham der. Og jeg sidder og snakker med mine venner, okay, vi skal ind og nakke den, så sidder er du kommet ind? Nej, ikke nu. Au. Gå lige væk. Jeg er lige ved at hakke jern. Her er det jern. Hvad fuck? Sådan der. Og texturpacken, det er Downies ting. Faithful. Og jeg spiller med, hvad hedder det? Det hedder ikke noget. Jo, Traditional Beauty Pre 15 eller noget. Det er også mig, der ejer serveren, så det kan også være derfor, jeg lige hakker lidt. Ja, du kører den og alt muligt. For helvede, lad være. Du skal jo også både køre Skype og Fraps og alt muligt. Sådan der. Nu kan vi i hvert fald få kogt vores jern. Det er dejligt. Gå væk, spejder. Au. Jeg ved ikke engang, hvor jeg slog hende der. Okay, de skader faktisk rimelig meget, når den er på normal. Tror du, man skal have Hamachi åben? Ja, for ellers så vil den ikke køre, hvis du altså kører en Hamachi-server. Og jeg går egentlig lige... hvad sker der? Jeg tror lige, der skete et eller andet mærkeligt der. Uden ovn, så koger vi lige. Ja, jeg koger lige. Sæt noget i. Jeg har virkelig brug for noget sult med mad. Jeg er også meget sulten. Jeg er mest sulten. Nej, jeg er mest sulten. Men der er nok til en hakke, en jernhakke og et jernsværd. Til at svær? Nej, til dele. Sådan. Jeg går ned og miner lidt. Men Victor, hvad er det for en mikrofon, som jeg anbefaler til dig, som du måske vil købe? Det er Blue Snowball, den hvide version. Ja, den hvide der. Ja, lidt sjovt, de kalder den for Blue, når den er hvide. Ja. Den skulle være beregnet. Det er bare mærket, der hedder Blue. Smart. Den skulle være beregnet til Max, og det er jo det, jeg bruger, så det ville være dejligt. Det koster 700-800 kroner. Ja, det kan jeg godt købe. Men lige nu, der kører jeg bare med de normale højtalere, der er i computeren. Mikrofon mener du vel? Ja, men til at spille lyden, så skal jeg jo bruge en højtaler. You know? Jamen altså, en Blue Snowball, det er en mikrofon. Ja. Men lyden, den er overhovedet ikke... Hvad fuck? Zombier? Nå ja, de har guldrustning på. Jo, 2. Lyden, den er enormt dårlig på min lige nu, jeg ved ikke. Wow. Hold da op. Holy shit. Ej, hvis vi lige kunne få lidt af deres armor. Au. Og de skader meget. Kan du nakke den? Jeg kan ikke. Du har spurgt eksperten. Ja, det kunne jeg. Tag lige nogle sko på.
Hey, fik du noget fra dem? Ja, et par guldsko. Au, jeg blev slået på. Jeg gjorde ingenting. Nå, jeg er sulten. Der er en mere derovre. Au! Og den har en fortryllet hjelm. Er det i orden, jeg tager 4 stykker af svin? Det er fint, jeg har 7. Okay, jeg vil ikke dø. Kom så, kom så. Sådan der. Det var dejligt. Vi måtte få 10 stykker hver, og jeg har spist 3 stykker nu. Okay, jeg har spist... Og jeg har 2 stykker tilbage. Okay, så jeg tog 5 stykker. Ja, så resten til dig, for jeg har spist 1 og har 9. Okay. Så kan jeg bare gøre sådan. Men hvis I er interesseret, så kan vi da godt fortælle, hvad vi skal lave i vores sommerferie. Jeg skal på det der kursus her på torsdag, og så... Jeg skal lave ingenting hele tiden. Skulle du ikke til et eller andet Æbletoft noget? Nej, det tror jeg ikke. Jo, det var egentlig meningen, men det blev annulleret på grund af noget andet. Jeg skal til Skanderborg det sidste af sommerferien. Jo, jeg skal måske i sommerhus, men det er ikke så sikkert. Og så skal vi også i cirkus og lave ingenting. Nu har jeg 7 stykker svinkød. Holy shit, nej. Skelet, du kan godt droppe det. Du kan godt droppe det! Gå væk fra min ven. Tykke skelet. Tyk. Det var sådan en tyk skelet, så det bare sådan en skelet, der bare fuldstændig tynd. Hvad fuck mener du? Den var altså tyk i forhold til mig. Nå ja. Nej, vent. Hvad? Hvor Tool. Se min hånd, se min hånd, se min hånd. Kan du egentlig ikke også det? Jo. Det ser mega sejt ud. Prøv at se, jeg får bare sådan et stykke kode en gang imellem. Prøv at se min. Whoop. Nå, jeg endte på sværet, så skal jeg åbenbart dræbe monstre. Og en endermand. Nej, så skrev den. Okay, så tager jeg bare creeperen. Nå, jeg har helt glemt at vise mit nye skin. Det er der vist ingen, der har set. Bang. Eller? Nej, det har jeg vist haft et godt stykke tid. Det var da godt nok smart. Jeg gik hen til en creeper, så sprang den i luften. Uden jeg blev skadet selvfølgelig, fordi jeg er god til sådan noget. Og så sprang den i luften lige ind til noget kul. Yay! Som vi lige havde brug for. Ja. Vi havde jo brug for. Jeg glæder mig til Minecraft-animationerne bliver bedre. Ja. Yeah. Jeg har hørt i 1,7 eller sådan noget, der kom der sådan et eller andet med, at når man svømmer, så kommer der vist nogle bevægelser. Hvor lækkert. Mm. Ja. Og et eller andet med, at man får en dyne på, når man sover i sengen. Vildt. Og der kommer også heste. Nej, det er 1,6. Nå, det kan godt være. Men det er kommet fra nogen. Ja, det er over i USA og sådan noget. Ja, over det der. Ej, fuck, jeg glemte at tage tid på, hvor lang tid vi optaget. Okay. Nå, vi optager bare ikke noget tid. Vi startede cirka klokken et eller andet, og klokken den er 14:42. Så i noget tid, tror jeg, vi har optaget. 20 minutter, tror jeg. Ingen anelse. Det kunne godt være. Ja, men så stopper vi optagelsen her. Og så optager vi bare en episode mere. Og så næste gang, så skal jeg nok tælle, hvor langt tid. Okay. Så undskyld, hvis den bliver for lang eller for kort, den her video. Vi går straks i gang med at optage en mere episode. Som er normal tid. Ja. Vi ses. Hej, gamer, slutter af. Det gør vi. Hej. Du skal også sige hej. Hej. Hej.